Intet ord som ordet himmel, af Valdemar Rørdam. Intet ord som ordet himmel blænder mig og gør mig svimmel. Sværger jeg min elskovs ed, intet ord jeg bedre ved. Snart er lyset i dets renhed, snart er mørket gennemskælvet. Intet er så vældigt velved, så mangfoldigt i sin enhed. Sværger jeg min elskovs ed. Himlen, skæbne tunge skyer, havl, som lægger høsten øde, forårsregn til frugtbar grøde, jordens herver og fornyer, intet ord jeg bedre ved. Medens bjergene forvitrer, dukkes mildt af himlens ømme aftensuk og morgendrømme, alt hvad liv der spædest sitrer, sværger jeg min elskovs ed. Himlen er den store nat, nattens frygt og nattefreden. En i favntag, en forladt. Begges hu mod evigheden. Intet ord jeg bedre ved. Himlen er de store flammer over jorden og dens jammer. Dem som trøster, dem som truer. Stjernelys og lynildslure. Sværger jeg min elskovs ed. Himlen, det er dem, som spænder over mere, end jorden kender. Verdener fødes, verdener døde mellem nat og morgenrøde. Sværger jeg min elskovs ed, intet ord jeg bedre ved.